fortsat den 21.8.2018. Klokken den er vel cirka 3-4 stykker, og bare for at supplere den foregående bog i medicinsk etik, så har jeg min retsmedicinske lærebog, den hedder Nordisk Lærebog Retsmedicin, udgivet af Fadels Forlag. Og det er ingen andre end Jørgen Lange Thomsen, som har redigeret den. Jeg skal gøre det ultra hurtigt, men jeg er da nok nødt til lige at komme med en forfatterliste her. Der kan man se, hvem der har bidraget til bogen. Og det er ganske rigtig nordisk lærebog. Der sker gudskelov ikke så meget, så man er nødt til ligesom at slå sig sammen, så man skal have et ordentligt materiale at gå ud fra. Ja, det jeg lynhurtigt skal forklare, det er blot det er Finn Jørgensens afsnit, der hedder National Lovgivning i Danmark, kapitel 15b. Og der står endnu nogle flere guldkorn i, altså det er virkelig godt skrevet. Og det der står, det er blandt andet igen, så er det jo ikke noget, der passer med virkeligheden, men altså man kan jo altid forsøge at leve op til det. Og den driller lidt, den her. Så, sådan der vel. Ja, der står lægenspligter. Lægenspligter er først og fremmest at udvise omhu og samvittighedsfuldhed i sit virke som læge. Jeg ved ikke om, nu står der lægelovens paragraf 6, jeg ved ikke om det stadig hedder det. Det er også underordnet. Det der står øverst, det er simpelthen noget af det vigtigste overhovedet, og det er der rigtig mange, der har svigtet. Og så kommer der en forklaring ned under, og jeg citerer, det vil sige, at lægen skal leve op til gældende faglige normer for undersøgelse, diagnostik, behandling, sygdomsforebyggelse og andet lægeligt arbejde. Og så står der, hvem der har bestemt de her normer her. Selvfølgelig Sundhedsstyrelsen. Der står også kort fortalt om, hvis lægen benytter medhjælp, hvad for regler der så gælder. Så igen har vi det, som rigtig mange praktiserende læger simpelthen ikke kan finde ud af, eller gider. Netop undskyld, jeg fører en sufficient journal. Som man kan se her, så står der læger skal føre journal på patienterne. Og så står der i øvrigt, hvor man kan læse mere om journalføringspligten. Det her, det er altså noget, som jeg henter fra retsinformation og loader op. Men bare for, at man kan få en indtryk af, hvor omfattende og hvor mange regler, der gælder med journalføringen, så læser jeg følgende. Her i fremgår, altså af den her lov, en lang række regler for journalføring af relevans for det lægelige arbejde, hvad enten det foregår på sygehuse, i almen praksis, i specialpraksis som vagtlæge eller andet. Følgende skal fremhæves. Og der kommer simpelthen det mest fremragende afsnit. Og det er det, som alle glemmer eller ikke gider at gøre. Der er lige genskær, det skal jeg beklage. Der står her, journalen skal indeholde oplysninger om årsagen til patientkontakten, undersøgelserne, behandlingen, herunder operative indgreb og medicinordinationer. Og så står det her, parentes, lægemidlets styrke, navn, mængde, dosering og administrationsmåde.
parentes slut, henvisninger, patientinformation samt aftaler om kontrol. Det er der ingen, næsten ingen praktiserende læge, der overholder, det vil jeg gerne vide med. Det kan være lidt pessimistisk, men altså, det er sgu egne erfaringer. Så står der videre, journaler på sygehuse og klinikker, samt praktiserende speciallægers journaler. Host, Søren Bus Jensen. Skal desuden indeholde oplysninger om indikationen for undersøgelsen og behandlingen. Hvem der har foretaget undersøgelsen og behandlingen. Oplysninger om implantation af medicinsk udstyr samt konferencebeslutninger. Igen står der også noget meget essentielt. Telefoniske kontakter til patienterne og rådgivning indhentet fra en anden læge eller afdeling i forbindelse med behandlingen. Og her er jeg nødt til at lige at indskyde, at det selvfølgelig kun er under et aktuelt behandlingsforløb, det her, det gælder. Det er jo ikke sådan, at når behandlingen er afsluttet, så kan lægen 20 år efter benytte sig af at kontakte en kollega omkring en tidligere patient. Ja. Så står der videre, hvem der har foretaget undersøgelse af behandlingen. Det har jeg læst. Ja. Hvis man er konfereret med andre, så skal man også journalføre det. Det er jo logik, sådan set. Journalnotater skal være forsynet med dato og eventuelt klokkeslæt. Samt navn og stillingsbetegnelse for den læge, der har skrevet notatet i journalen. Oplysninger i journalen må ikke efterfølgende slettes eller gøres ulæselige. Man må heller ikke rette i journalen, men man forstår på den måde, man må ikke slette det, der oprindeligt stod, men man må godt skrive ned under den korrektion, man eventuelt havde lyst til. Så skal der tydeligt fremgå af journalen, hvem der har foretaget rettelsen, tilføjelsen, hvornår det er sket, og så videre. Ikke? Journaler skal opbevares mindst 10 år, og selvfølgelig må man ikke give uvedkommende adgang til dem. Se, her kommer også noget helt essentielt. En læge skal ved udfærdigelsen af erklæringer, det vil sige tester, udvise omhu og uhildethed. Igen, læge Camilla Elvekær, der er du dumpet fuldstændig. Og når jeg følger reglerne herom. Og så står der, hvor man kan finde dem henne. Og der står en videre, lægen har pligt til at udfærdige de erklæringer om patienter, han eller hun har undersøgt eller behandlet. Og så står der i sager om f.eks. førtidspension, forsikringssager med videre. Og det her, det hvis man googler information og Ulla Noring, N-O-R-I-N-G, så giver det her, jeg kommer til at læse op, mening. Jeg læser op. Det skulle synes indlysende, men det indskærpes, at lægen kun må skrive erklæringer om sygdom eller forhold, som han eller hun har fornødent kendskab til. Og det pålægges en videre lægen at være uhildet, det vil sige, at han ikke må opfatte sig som patientens advokat. Ja. Nu er endnu en ting, som har stor betydning for undertegnet. Hvis erklæringen er rekvireret af myndigheder, som ikke kan forudsættes at have lægelig viden, ja, det der står her, det er bare, ja, at erklæringen skal forfattes på dansk, almindeligt dansk, ikke? Så her kommer det vigtige. Samtidig skal det tydeligt fremgå af erklæringen, hvilke oplysninger der stammer
fra den lægelige undersøgelse i forbindelse med erklæringen, og hvilke som er angivelser fra den undersøgte eller tredje mand, eller fremgår af journaler. Andre journaler, ikke, må man så formode. Endelig stilles der krav om, at erklæringer er let læselige, nøjagtigt dateret og underskrevet. Der er også nogen, der er dumme der. Klinikchef Hans Fandamase. Og også Camilla Elvik her. Så er vi nået ned til noget af det sidste her. Det, der står her, det er igen tavshedspligten. Lene er tavshedspligten, mindre der er ganske særlige forhold, der er opfyldt. Det har jo aldrig været mit tilfælde. Alligevel har man brugt tavshedspligten. Flot. Så står der, hvor man kan indbringe en klage, og det er vist nok forældet. Det hedder ikke patientklagenævnet, det hedder patientombudet. Og så er vi nået til det allersidste her. Aktindsigten, ikke? Der har Søren Buus virkelig dummet sig. En patient og personer, som patienten har givet fuldmagt. Og det er helt essentielt. Nu begynder jeg at gå langsomt hjemme af, ikke? For jeg er dødtårn. Har ret til aktindsigt i journalen. Hele journalen, inklusive lægeerklæringer, laboratorieskemaer, henvisninger og eventuelle korrespondancer om patienten. Og så står der, at der igen er der nogle ganske særegne og sjældne undtagelser, som ikke gælder for mig. Det interessante er, at jeg har givet tredje person lov til at indhente oplysninger om min helbredsforhold. Og det er ikke efterkommet. Det vil sige, at der er en, i hvert fald Søren Buus, ikke? Men ikke kun ham, også City Doctors har så brudt loven, som i teorien giver, altså det er straffeloven i teorien, ikke? Så står der det, vi alle sammen ved, nemlig at ja, man må videregive helbredsoplysninger, men kun normalvis i et aktuelt behandlingsforløb. Altså, ja. Og så er der igen nogle små, eller undskyld, nogle få undtagelser, ikke? Som ikke har nogen betydning for undertegnet. Jeg tror sådan set ikke, der er mere der. Nej. Så det var meget andre ord. En lynhurtig oversigt over det er dels medicinsk etik, men også medicinsk lovgivning. Og igen, selvom paragraferne hedder noget andet i dag, selvom der er sket nogle små ændringer, så er essensen den samme. Og igen, jeg kommer til at lægge en aktuel udgave for retsinformation op snarest muligt. Jeg vil egentlig gerne lige have fortalt hurtigt om min, ja, det lyder åndssvagt, om mine briller, samt min økonomiske situation. Ikke fordi man skal have ondt af mig, men bare for at få et indtryk af, hvor mange forskellige stressorer, der taler om i mit tilfælde. Heldigvis har jeg masse tøj for den gang, jeg rent faktisk tjente gode penge, før jeg var så uheldig at møde Camilla Elvekær. Så du ved, jeg mangler ikke noget materiel som sådan, udover selvfølgelig de to foder, eller fodeindberetninger, eller hvad det hedder, fodekrav, som jeg modtog i sidste måned, og lige nøjagtigt fik bounced af.
Det var virkelig ubehageligt det ude. Det der med at blive truet med advokat og anmeldelse til RKI og fode og jeg ved ikke hvad. Og det er jo derfor, at min hverdag er et helvede uden lige, fordi hvad for modbydeligheder skal jeg gennemgå i morgen? Kommer politiet i nat? Kommer politiet i morgen? Jeg har rent faktisk grund til at frygte, at jeg bliver hentet af politiet. Tænk verdens nytte, altså meningsløst. De kan jo holde mig i et vist tidsrum uden noget som helst. Andet formål end at chikanere mig, hvis de vil. Det er fuldstændig grotesk, og det ødelægger ens livskvalitet i allerhøjeste grad. Nå, hvor vil jeg frem til? Jo, jeg vil frem til mine briller. og så vil jeg frem til det brev, jeg har skrevet til Lærernes Bank, som har indført en fuldstændig vanvittig tilbagebetaling og ensidig velmærket af min kassekredit. Så de få penge, jeg får i forvejen, der skal man lige trække i hvert fald lidt over 1000 kroner fra hver måned, så jeg kan tilbagebetale min kassekredit. Det er så lavt og uselt og unødvendigt. Og i øvrigt fuldstændig altså den ensidige beslutning fra deres side af. Men det læser jeg op i morgen. Det er sgu egentlig meget. Det giver en vis form for lettelse at vide, at familien ender i fængsel på grund af Camilla Elvekær. Men gudskelov, hellere det end tvangsbehandlingen i distriktspsykiatrien. Det danske retsvæsen, det er defekt ud over alle grænser, og juristerne aner intet om medicin. Jeg har ingen medicinsk viden, selvom nogle af dem måske tror det. Så jeg glæder mig til at påbegynde min nye kriminelle løbebane. Sikke en tilværelse, var. Jeg har aldrig nogensinde gjort nogen noget fortræd. Jeg har aldrig nogensinde skadet nogen mennesker, patienter eller ikke patienter. Jeg har altid følt mig ganske eksemplarisk og så videre. Været en kedelig spejderdreng-agtig type, og så ender jeg ud i alt det her. Og det skyldes få personer. Og jeg vil have, at omverdenen skal huske de personer til evig tid. Kill out.